Lige pludselig kom de til en bro, som var alt for... Hvad? Herinde bag ruden, Paul. Hallo, Paul, her. Nej, der var du jo. Der var jeg, Paul. Ja. Hold kæft, hvor er det godt at se dig, Paul. Det er så dejligt at være her tilbage. Du ser fuldstændig vidunderlig ud, Paul. Gør jeg det? Ja. Jamen, jeg er også lige blevet klippet. Det kan man godt se. Få taget spidserne. Det klæder dig, Paul. Tak skal du have. Og du har alle dine tørklæder med, og din hat og det hele. Det hele er på plads. Ja. Paul, er det noget med, at du lige har været på turné eller et eller andet? Jeg har lige været på en lang 5 måneders turné med mit familieband. Dissing. Og Lars band. Hvor er det fedt, Paul. Men vi er simpelthen så spændt på at høre, hvad du har taget med til os i dag, Paul. Vi er klar ved tasterne herude. Jamen, så er jeg da også klar. Så kører du bare. Så kører vi nu. Henning. Se, hvilken morgenstund. Solen er rød og rund. Nina er gået i bad. Og jeg spiser ostemad. Livet er ikke det værste, man har. Og om lidt er penis klar. Nu kommer Nina ud. Paul, jeg stopper dig lige, Paul. Ja. Det ved jeg godt er meget irriterende. Nej. Det er helt i orden, søven. Fed melodi, Paul. Og fedt tekstunivers også. Tak skal du have. Det betyder meget. Men Paul, det er sgu lidt underligt, at du synger penis. Nå. Altså, det er jo ikke alle, der er vild med penis om morgenen, Paul. Nå, det synes jeg da nok, det er. Kunne man ikke prøve at bløde det lidt op, Paul? Bløde penis op, eller hvad? Nu tænker jeg bare, at du synger så dejligt om ostemad, og så tænker jeg på kaffe. Hvad? Men vil du ikke lige give det et skud med kaffe, Paul? Jo, selvfølgelig vil jeg det. Fedt. Ja. Tasterne er klar herude. Vi er klar. Dejligt. Henning, er du klar? Ja. Fedt. I kører bare. Livet er ikke det værste, man har. Og om lidt er kaffen klar. Jeg stopper dig, Paul. Jeg stopper dig. Nu. Paul, jeg stopper dig. Det blev lidt mærkeligt. Det blev lidt kedeligt, Paul. Ja. Vil du være, Paul? Vi kører den ind med penis. Ja, men nej. Jeg er helt udmattet nu. Det kan jeg da godt forstå, Paul. Jeg er nødt til lige at nappe en lille bid ost. Har du ost i lommen, Paul? Jeg laver hjemmelavet Gouda-ost derhjemme i min kælder. Vil I have en lille hapse? Skal vi lige komme ind og smage et stykke? Ja. Ja, Allan elsker ost. Kom ind og få en lille ostehapser. Hvad med dig, Henning? Skal du have en lille ostehapser, hvad? Ja. Ja. Hvor længe har du gået og lavet ost, Paul? Jeg har lavet ost, siden jeg var 4. Det har du sgu da holdt godt hemmeligt, hva'? Ja, det er der ikke så mange, der ved noget om. Det lugter af fisk, Paul. Ja, der er også ørred. Der er ørred i. Er der ørred i? Ja, det er med ørred. Smag nu. Værsgo, Henning. Tag nu noget. Tag nu noget, Henning.
Ja, det kan noget.